Hej, nu vil jeg vise jer, hvordan man laver en brugeren på Movistar. Se, her er sådan en tilfældig pige og en tilfældig dreng. Det er sådan, hvor man slet ikke selv vælger, hvordan han skal se ud. Og sådan at det er sådan, man slet ikke selv vælger, hvordan pigen skal se ud. Men jeg skal også være en pige, så jeg kan klikke på pigen. Og hvis den skal være en dreng, klikker på dreng. Men jeg vil gerne være en pige. Okay, hernede kan du vælge en hovedfarve til hende. Og når du sådan har gjort det her, så klikker du på ansigtet. Der kan du ændre øjnene og næse og mund. Jeg vil gerne have øjnene. Og hernede kan du så vælge. Se, det er sådan, hvordan hendes øjenbryn skal se ud. Jeg vil helst sorte. Og så klikker man hernede, det på øjnene. Jeg tager sorte øjne, fordi jeg godt kan lide dem. Her, det er så munden. Og det er, hvordan læbernes farve skal se ud. Eller læbernes, hvad man skal sige. Og her kan du så vælge hår, og der klikker du derpå. Og så, jeg vil have det her hår. Og så igen kan man vælge farve. Og så kan du vælge en overdel. Det gør du samme, det igen. Det samme. Jeg tager den her. Og du vil gerne lave, hvordan jeg ser ud, det er lige meget. Og så et bukser, det er det samme. Vælge et bukser. Til en ny farve eller lad være. Sko er også det samme. Vælge et par sko, vælge farve eller bare kan have den farve, det er i. Og så når du har gjort det, sådan her ser jeg så. Og når du så har valgt det, du skal på af det, så klikker du OK færdig, og så skal du så til at have et brugernavn, og så skriver du passworden ind, og så skal du gentage, og så klikker du her. Og det gør jeg lige. Så den der. Og min password, den vil jeg så gerne have hemmelig. Så skal jeg have. Så skal man gentage den igen. Og så klikker man her nu. Undskyld mig, jeg kan lige hende lukke min dør. Og så går hun ind. Og så kommer der en bil. Og lige var det hende at lukke min dør. Så står der, hej, Charlie, velkommen til Movistar. Wow, du ser fantastisk ud. Så er den en slags gaver til dig. Og lige meget hvad for den tager, fordi lige så mange bruger du laver, så kommer det samme ud af det. 200 kroner. Og så får man en lampe. Og sådan en til City Hall. Og så er den gave, kan du kun få i morgen. Og ja, jeg sprang lige over, der stod bare et eller andet med, her kan du tjene Star Coins og farm. Og så stod der. Ja. Men så klikker jeg på dem her. Så kommer der Star Coins, det er pengene. Og så kommer de her fame. Dem her. Til du skal bruge til at komme det vel. Og det står kun, du skal åbne 10, men der er flere end 10, så du bliver bare ved. Jeg åbner gaverne indtil der er flere. Og du kan så se derude, om der er flere ude på den der, hvor der ligger gaverne. Det er så allerede klaret, men jeg bliver ved med at åbne mine gaver. Så du kan stadig se, om der er nogle gaver udenfor. Og jeg kan lige til klik. Skat sted. Så tager vi lige sådan en detalje, så jeg har lige at komme ind. Sådan. Så er der nogle missioner. Og så er jeg lige på lille jagt. Det er bare så flot til mig. Okay, så. Der er missioner her. Det er den første mission. Så står der spil udklædning. Så går man ind på spil. Hvor der også er sådan det her rundt om, fordi så ved man, hvad man skal ind på. Og jeg klikker udklædning. Så kan man vælge, om man vil spille det, eller bare gå ud. Jeg går ud, så jeg kan blive færdig med min video. Så er den klaret allerede. Så ser vi næste mission. Det laver en artbook. Det er, hvor der er alt muligt sådan noget på. Se, her kan du se en. Her kan du så skole vs. Weekend. Skolen, der står der like og kommentar til den her nede. Og det er det kommentar.
og weekend, like og del, det er hernede igen, og så deler. Og så når du skal den der, så kan du dele med sine venner, men det har du ikke endnu. Og så skal jeg vælge skolen, og det er også den, jeg vil have taget. Okay, så skriver jeg i skole. Og så går jeg bare ud, sådan. Og så når du skal lave en ny, eller det er sådan, det er mine, og det er venners, men nu har jeg så ikke nogen. Så jeg klikker lave en ny artbook. Så er den bare helt hvid. Det er sådan noget genstande, noget som klistermærker og sådan noget. Du kan sætte ind. Der er nogle bogstaver her, du kan bruge ind. Og så er der rammer, så nogle bare sådan små rammer, ikke sådan nogle, du kan. Jo, jeg ved faktisk ikke rigtigt, om man kan få dem. Ja, det er bare sådan nogle her rammer her, ja. Men du kan jo lave dem rigtig store, sådan, så du måske kan få dem ud på, men det laver jeg ikke. Og så er der baggrunde. Jeg går lige ned og vælge en, fordi jeg ved, hvad jeg skal have. Jeg skal den der. Og der er også bare sådan nogle der kæledyr. Det koster 900 kroner, så dem har jeg råd til nu. Og så er der tøj. Det er tøj, du har nu. Og så genstande. Jeg skal på tættet. Den skal ligge i. Så det kan være lidt stort. Og så skal det ligne, jeg har sådan en lampe herinde. Og så er der en til. Her er de mennesker du har, eller venner, og så dig selv. Jeg har mig her. Og så tager jeg den her. Og det er så alle de du kan bruge. Jeg tager basis. Der er det fleste. Og så kan man tage den her, hvor man vil ligge og sådan noget. Så ligger jeg lige lidt ud for teltet. Det er faktisk også lidt smart. Nu kan jeg ikke lige finde mine der. Se, så kan du så tage den her. Sådan. Det er min artbook, og den skal sådan her. Ligger i telt. Det skal det her. Og der var den der. Der var den der. Yes og kryds og sådan noget. Og en slæng og sådan. Det skal du kigge på. Kun det der yes og kryds. Og jeg sætter den skal hedde. Ligger telt. Og her kan du så vælge, om du skal privat, og kun du kan se den, eller offentligt, og du sender den til venner, eller andre kan se den. Så klikker jeg igennem. Sådan, så er den her klar. Så skal jeg så få en ven. Det er bedst at få sådan en ven, der ikke er i særlig høj level, ellers siger den måske nej. Så det er måske bedst at tage en i level 1 eller level 0 eller sådan noget. For en sikkerheds skyld, for de skal sige ja. Det kan også være, at du tager en level 2. Det er lige meget. Jeg synes bare det. Jeg tager bare en her level 2. Skal lige se om at den er lidt langsom. Ja. Siger du ja eller nej, hvis du kan tage det er bedste ven, og det er som kæreste. Jeg skal ikke have en som kæreste. Fuha. Jeg vil helst have en dreng. Så gør jeg der. Så klikker du rundt der, hvor du er. Godt. Så har jeg gjort det. Okay. Så køber jeg noget tøj. Det kan jeg gøre i næste afsnit. Så den hedder bare MSP. Det er forkortet som Mr. Planet. Og så står der mellemrum 2, og det er ikke med støj. Vi ses. Hej.